Då står jag här med Sören Junker. Du är skeppare på Team Svegon. Ja. Ni vann idag, grattis! Jo, tack. Tack skal du have. Vad har ni haft för strategi idag? Jamen altså, vi var lidt i tvivl om, hvor vi var henne med farten, men og i det lette luft her, så handlede det meget om at komme afsted og komme godt fra start, og så komme ud og få noget fri vind. Og det virkede som om, at venstre side af banen den var god i dag, og den holdt vi os meget til. Komme afsted ned i lægen og så ud til venstre. Og det lykkedes for os, så det er vi godt tilfreds med. Är ni vana att vinna så här solklart? Ni vann alla race idag? Nej, det havde vi ikke regnet med. Men ja, vi må have ramt et eller andet helt specifikt godt spor i dag. Det var fint. Men det virkede som om, vi havde et lille fartoverskud, så vi kom hurtigt fri, og når det ikke er mere vind, så er det alfa og omega at komme ud og få fri luft og selv kan bestemme. Så det var rigtig godt. Har ni tävlat mycket i Sverige? För ni är ju från Danmark då, som vi hör. Nej, det er faktisk første gang, vi sejler i Sverige. Vi var oppe og sejle EM i Norge, men ellers har vi mest sejlet i Danmark og Tyskland. Danmark och Tyskland? Ja. Är det liknande former på tävlingar där, eller hur ser det ut? En gang til? Är det samma typ av tävlingar som är där? Nej, vi har desværre ikke sådan helt klassebådsløb, hvor vi kun sejler X35 længere. Der er ikke så mange aktive i klassen i Danmark og i Tyskland længere. Det havde vi for 3-4 år siden, da vi startede, men det døde lidt ud desværre. Så derfor så er det bare super dejligt at komme over og sejle mod nogle flere både af samme slags. Det er jo det, der er sjovt det her. Vad blir nästa tävling för er? En gang til? Vad blir nästa tävling? Jamen næste gang kommer nok til at blive et stævne i Rungsted til efteråret. Noget der hedder Race Rigtig, tror jeg. Et stort stævne. I Danmark kan man lave en serie for større kølebåde, og det er vi så en del af. Men der sejler vi på et måltal, så det er ikke mod de samme slags både, som det er her. Lycka till där och stort grattis! Jo, tak skal du have. Tack!